gør når den tæller. Det der var mange små film. Det kan være, man bare skal sætte den for mig.
den igen indvendigt. Ja. Godt. Det tempo skal du have. Rigtig godt. Vi skal lige tage bøjlen ud på tåen. Så lidt væk med sporene. Når du tager sporene væk, han stopper. Ikke bøjle for meget. Men udvendigt. Lidt efter på indvendigt tøjlen. Og så fremad. Godt, ja, godt. Og så væk med sporene. Tåren ind. Ja. Og lille prik igen. Godt, og væk med sporene. Sådan. Tåren ind. Det er altså belønnet for, at de er jo tager sporene væk. Ja. Og væk med sporene. Tåren ind. Og bolden på tåren. Og på den måde får han lavet lidt følelser. Og lad ham skifte bolden igen. Og udvendig cirkel også. Så venstre bøjning. Godt. Ja, ja, godt. Godt. Du begyndte at mærke det jo overraskende. Okay, godt. Så ja, godt. Får han da også lidt udstråling. Ja. Du ikke ridder ved sporene. Ja. Og lige lidt præk udvendigt. Ja, godt. Okay. Jeg skal have til at arbejde. Når vi er ved at gå på samme måde, du slapper af, hvis du ikke kan bruge dine undersvinger. Du har undersvinger til noget, til noget der er svære. Og lige igen. Ja, godt. Og væk ved sporene. Og lad ham komme til galop. Okay, sådan. Den er i fuld. Så må spore det væk. Så undersøg med den plads. Så må han lagt en lille smule op. Ja, bræt lidt op på søjlen, men ikke tage hårdere. Ja. Så lige starte bag en opgang.